found joy. I'm as happy as a baby boy. It's got a brand new Zuzu toy. When I met my sweet Lorraine. Vi er på Ringsted Hems base, som ligger midt på Sjælland, 40 km sydvest fra København, hovedstaden i Danmark. Og det er en af de tre baser, som er blevet startet op som en permanent statslig ordning i Danmark. Så vi har nu tre Hems-baser, hvor alle tre er opereret af Norsk Luftambulance. Og det vil typisk være ved trafikuheld, motocross-ulykker, hesteulykker, high-speed impact-ulykker. Det kan være ved hjertestop, hjerneblødninger, hvor lægehelikopteren er aktuel. Og det vi kan tilbyde, det er, at vi kan få en meget erfaren og dygtig anæstesilæge på skadestedet ret hurtigt i alle egne af Danmark. Nu har vi været herude i hangaren, nu vil vi gå ind til vores operationsområde, hvor vi blandt andet har kort materiale og også har adgang til vejrinformationer. Så lad os prøve at gå ind og kigge. Nu står vi i operationsrummet, som er her, vi mødes, hvis vi får en alarm. Og det foregår på den måde, at AMK Alarmcentralen kalder os op på sine radio, og den har vi alle sammen på os, så lægen, HCM og piloten ved på samme tid, at vi har en mission. Så mødes vi her foran pulten her, og det gør vi uanset om det er dag eller nat, om vi bliver vækket midt om natten, så mødes vi på pulten, og der vil vi kunne se her, der har vi Ringsted, helikopteren, den er grøn i øjeblikket, fordi vi ikke er ude at flyve. Og så kan vi se her på kortet, hvor vi skal flyve hen. Og så kan vi hurtigt få et overblik om, i hvilken retning. Så kan vi gå over på kortet her og få en lidt større view og med flyvemæssige informationer. Det næste, vi gør, når vi ser, hvilken retning vi skal ud i, så går vi op og kigger på vejrinformationerne. Er vejret godt nok til at flyve i den retning? Og kan vi flyve patienten hen til det hospital, hvor vi må formode, patienten skal hen? Herfra hen og trykker på porten, åbner, tager vores veste på og hopper op i flyveren, og så er vi afsted. Om dagen der har vi 4 minutter fra, at vi får en alarm, til vi skal flyve, til vi flyver. Så det er beredskabet. En perfekt dag på jobbet er jo selvfølgelig, hvor der ikke er nogen, der kommer til skade. Men for hvad skal man sige, for en pilot som mig vil jeg jo gerne ud og flyve. Så en god dag, det kunne være en blå himmel med lidt cumulusskyer, så man også kan lige komme op og sige hej til skyerne. Og så, hvad hedder det, men omvendt, det kan også være en marginal hver dag, hvor man bliver udfordret lidt. Så jeg synes egentlig, variationen i dagene er rigtig, rigtig gode for mig. Så jeg har spillet klaver og keyboard, siden jeg var 11 år, og har været så heldig at spille med en masse fine jazzfolk, så jeg hedder det Jazzman. Så det bruger jeg meget tid på, og jeg har sørget for, at vi her på basen faktisk har et klaver. Så vi kommer fra en base med klaver her fra Ringsted. I just found joy. I'm as happy as a baby boy. It's got a brand new Zuzu toy. When I met my sweet Lorraine. A pair of eyes that are brighter than the summer skies. When you see it, you will realize why I married sweet Lorraine.